I denne video kigger vi på en introduktion til emnet lineær programmering og en introduktion til lineære funktioner i to variable. Lineær programmering det kan vi bruge til at løse problemer, hvor der indgår flere variable og flere begrænsninger. En type problem kunne være optimering af fortjeneste, det kalder vi for et maksimeringsproblem. Det kunne gå ud på, at vi ønsker at bestemme, hvor mange varer vi skal sælge eller producere for at opnå den maksimale fortjeneste. Vi kunne eksempelvis have en virksomhed, der solgte borde og stole. Fortjenesten ved et bord er højere end fortjenesten ved en stol, men vi er begrænset af lagerplads, så et bord fylder mere end en stol, og så kan vi så regne på, hvor mange borde og hvor mange stole vil være optimalt for at få den største fortjeneste. Der kunne også være andre begrænsninger, såsom produktionstid, hvor mange timer tager det at producere en bestemt type vare osv. Et andet type problem er et minimeringsproblem, f.eks. minimering af omkostninger. Det kunne være, at vi ønsker at producere en bestemt vare, og vi skal bruge nogle materialer. Så kan vi regne på, jamen, hvad skal vi indkøbe for at skabe de mindste omkostninger. Disse to typer problemer, et maksimeringsproblem og et minimeringsproblem, det er de to typer, vi skal kigge på under emnet lineær programmering. Vi starter først med at få defineret en lineær funktion i to variable. Og en lineær funktion i to variable, det er en funktion med forskrift. Sådan, som vi nu plejer at definere en funktion, det er ved hjælp af en forskrift. F af x, y. Det er for at angive, at det er i to variable, så vi har den ene variable x og den anden variable y, skal indgå i vores forskrift, og forskrift lyder af x plus b, y plus c. Hvor x og y er de to variable, og a, b, c, det er blot tal, reelle tal, så det kan være alle tal. Funktioner på den her form, det kaldes for en lineær funktion i to variable. Vi ser nu på et eksempel på sådan en type funktion. Vi har en virksomhed, der producerer dæk og fælge. Omkostningen ved produktion af et dæk er 350 kr. Og omkostningen ved produktion af en fælge er 475 kr. Jeg kunne ikke godt tænke mig at opstille en lineær funktion i to variable, der beskriver de samlede omkostninger ved produktion af dæk og fælge. Vi starter lige med fx, y. Og så skal vi have opstillet en forskrift for den her funktion. Det koster 350 kr. At producere dæk. Så hvis vi siger 350 kr. Gange hvor mange dæk vi producerer, så må vi have 350x, som beskriver de samlede omkostninger ved produktion af dæk. Derudover så skal vi have produktion af fælgen med her, så det må være 475 kr. Gange hvor mange fælge vi vil producere. Det giver vi bogstavet y. Så må dette beskrive de samlede omkostninger ved produktion af fælge, og tilsammen har vi de samlede omkostninger for produktion af både dæk og fælge. Det er vigtigt lige at notere sig, hvad står x for. Her står x for antal dæk, og y står for antal fælge. Så man har styr på det senere. Hvis vi går videre med det samme eksempel her, så kunne vi jo se her, hvor store omkostninger har virksomheden ved at producere 8 dæk og 4 fælge. Og det kan man regne ud ved at sætte x lige med 8 og y lige med 4 ind i sin forskrift, man lige har bestemt. Så det er f af 8,4, vi regner ud. Og vi sætter 8 ind på x's plads og 4 ind på y's plads. Så får vi 350 gange 8 plus 475 gange 4, og taster vi det ind på lommeregner, så får vi 4700 kroner. Så de samlede omkostninger ved produktion af 8 dæk og 4 fælge er 4700 kroner. En anden måde at spørge på, hvad betyder det, at f af 10,12 er lige med 9200? Jamen det betyder, at 9200, eller det koster 9200 kroner, og producerer ti dæk
og tøjfælge. Her med instruktion til lineære funktioner i to variable.